Vel jul stadigvæk til jer derude, og øh, til dig som kigger med. Det er øh, jo en tid, hvor øh, lige nu der regner det, og der er ikke så meget øh, lys og blå eller blåt på himlen. Men øh, vi har en julesalme, som siger, at dejlig er den himmelblå. Og det er mit, mit tema for i dag. Dejlig er den himmelblå er en dansk salme, skrevet af Grundtvig tilbage i 1810. Og det er en af de mest kendte danske julesalmer. Og faktisk er det en hellig trekongers salme. Det vil sige, det er en salme, der taler om de her tre vise mænd fra Østerland, som drog hen for at tilbede den konge, som Gud havde sendt til os, Jesus Kristus. Så det er en hellig trekongers og den 6. januar er hellig kongerdag. Så når jeg kalder temaet Dejlig at den himmelblå Så er det i virkeligheden også en måde at sige på At i dag der vil jeg gerne sige lidt om de hellige tre konger De står nemlig beskrevet i Matthæusevangeliet kapitel 2 Og øh, der er nogle interessante ting Ud af den beretning Som vi måske bare læser henover Når vi sådan lige kigger julens forskellige beretninger Og vinkler Og så tænker vi okay interessant Men øh, der ligger nogle dybder i den Som jeg kunne tænke mig at vi gravede lidt ned i Sammen her i dag så jeg håber, du er klar. Bladrer op på Matteus kapitel 2. Det kan være, at du er med på den måde også. Ellers så kommer det her på skærmen. Måske skal jeg starte med at sige, hvorfor overhovedet kigge på de hellige tre konger? Fordi, hvad er det, de har at sige til os? Hvorfor betyder det overhovedet noget, hvad tre mænd fra Mellemøsten i, i årene der omkring år 0 de uh, gjorde i forhold til deres gudstyrkelse. På hvilken måde kan det overhovedet betyde noget for mig i dag? Uh, har det overhovedet nogen betydning, hvad de hellige tre konger gjorde? Og det håber jeg, du bliver lidt klogere på, når vi er på den anden side af, af den her prædiken. Vi læser sammen fra Matteus 1, kapitel 2, og vers 1-12. Jesus blev født i Bethlehem i Judæa, mens Herodes den store var konge. Nogle tid efter ankom nogle stjernetyder fra Østens land til Jerusalem. De spurgte, hvor er jødernes nyfødte konge? Vi har set hans stjerne i Østen, og nu er vi kommet for at bringe ham vores hyldest. Kong Herodes blev skrækslagen, og Jerusalem begyndte at summe af rygter. Han sammenkaldte derfor ypperste præsterne, og alle jøderne skriftlærte til et møde, og spurgte, har profeterne sagt noget om, hvor Messias skal fødes? Ja, svarede de, i Bethlehem. For en af profeterne har skrevet, Du, Bethlehem, i Judas land, du er langt fra den ringeste blandt Judas byer. Fra dig skal en hersker udgå, og han skal lede og vogte mit folk Israel. Derefter tilkaldte Herodes i al hemmelighed stjernetyderne, og de fortalte ham det nøjagtige tidspunkt, at de første gang havde set stjernen. I skal søge efter barnet i Bethlehem, sagde han. Så vil jeg også tage dig hen og hylde ham, og da stjernetyderne havde øh, talt med kongen, så tog de afsted. Kort efter fik de til deres store glæde igen øje på den stjerne, de havde set i østen. Og øh, de gik, de fulgte den indtil den stod stille over det sted, hvor barnet var. De gik ind i huset, og der stod så de sammen, øh, Jesus sammen med hans mor Maria. De knælede ned foran ham og bøjede i ærefrygt hovedet mod jorden. Derefter åbnede de for deres medbragte kostbarheder og gav ham både guld, røgelse og myre. Senere advarede Gud dem i en drøm imod at tage tilbage til Herodes, så derfor rejste de en anden vej hjem. Nå, det var beretningen om de tre vise, men vi hører ikke mere om dem sidenhen, og øh, og umiddelbart er der måske nogle myter, som er knyttet på den her, den her beretning, som jeg kunne tænke mig bare lige at lige punktere lidt, inden vi kommer ind i, hvad pointen i hele beretningen er. Øhm. Vi ved ikke noget om, at de var konger. Nogle gange så kalder vi jo, vi kalder jo hele højtiden her hellige tre konger. Ret beset, så ved vi ikke noget som helst om, hvorvidt de skulle være konger. Sandsynligheden for, at de konger, er nok ret lille at tre konger skulle rejse ud på den måde, øhm, og uden at der ville have været en større postyr omkring det, er nok tvivlsomt. Men en ting ved vi omkring deres kongestatus, det var, at de helt sikkert har været, i og med at de var vise mænd, de var formentlig mager fra Mellemøsten, altså og formentlig fra Babylon, det nuværende Irak, at vi ved, at de nok har været sendt afsted, bemyndiget af en konge. Og som sådan har de været hoffolk, nu var det jo sådan, at lærte folk i datiden fandtes jo ikke ved universiteter, som ikke var opfundet eller blev brugt nogen steder. De vise mænd, der var, havde brug for nogen, der var der sponsorer til at kunne studere, til at kunne lære, til at kunne tage viden til sig. Og at være sponsor for sådan en, nogle folk krævede ganske enkelt nogle mennesker med mange penge. I datidens verden ville det oftest have været et hof, en, en konge et eller andet sted, som havde læger og videnskabsfolk af datidens standard hos sig. Grunden til, at man taler om, at de skulle være konger, er måske også fordi, det er bygget på salme 72, forudsigelsen øh, fra øh, øh, salmernes bog, hvor der står sådan her, at konger fra Tarshish og fjerne øer skal frembringe gaver. Sabas og Sebas konger skal bringe tribut. Alle konger skal kaste sig ned for ham og alle folkeslag skal tjene ham. I en forudsigelse af den messias, eller den konge, som Gud ville sende en dag. Så måske var det også det, der gjorde, at man så de her udsendinger som værende en opfyldelse af salme 72 og den beretning, vi ser beskrevet der. Hvor mange var der? Ja, det ved en hver der. Er. Det var der tre. Det står der faktisk heller ikke noget om i det nye testamente. Der står, at der kom vise mænd i flertal, så så meget ved vi. De har jo, igen har vi måske ikke andet at bygge på, end at, at man på dattiden, i datidens verden forestillede sig jo, at der var tre verdensdele. Der var Europa, der var Asien og der var Afrika. Og derfor, hvis konger fra alle himmelstrøg, som jo beskrives i salme 72, skulle komme for at tilbede kongesøn, så måtte det nødvendigvis være jo fra de kontinenter. Og derfor tanken øh, måtte være opstået, øh, er, at det kunne være fra de tre kontinenter. Vi ved ikke helt, hvor det med de tre kommer fra. Så de tre hellige, de hellige tre konger, øh, er måske lidt tvivlsomme, men i hvert fald adskillige Vise mænd fra et hof i Mellemøsten. Så langt kan vi skyde os ind på. Men måske er det nemmere med bare at holde os til den simple fortælling, Hellige Tre Konger, end hoffolk fra et hof i Mellemøsten. Det, det er ikke så ordret eller mundret på en eller anden måde. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at slå igennem med den. En ting, som også fremgår af beretningen, som er lidt speciel, og som man heller ikke kommer udenom, det er den her beretning om stjernen, som lyser på himlen. Jeg læste for nogle år siden en, en artikel, som jeg tror også, jeg har gengivet her i kirken på et tidspunkt. En artikel, som drejede sig om, det var fra et katolsk, en katolsk hjemmeside, hvor de prøvede at kigge lidt på, og skrue tiden tilbage sådan astronomisk i forhold til, hvordan så stjernehimlen ud der omkring år 0. Og man fandt ud af, at i, i omkring år 3 før Kristus, før Kristi fødsel, det er lidt selvmodsigende, men det er jo så vores tidsregning, der måske er skruet mere end, at Jesus blev født før sin tid, men han blev født nøjagtigt til tiden, men i år 3 før Kristi fødsel, der er der en. en en udregning, som man har lavet på himmellemernes bevægelse, som indikerer, at der faktisk skete noget ganske usædvanligt på himlen. Og den artikel drejer sig egentlig om, hvordan det ville have set ud, set med stjernetyderes øjne, bosat i Kaldea eller i Babylon. Og når de med den viden, de havde, og den tradition, de havde omkring det at tage tegn og tyde stjerner, og stjernernes bevægelse på himlen, hvordan de ville have læst de ting, der foregik på himlen på det tidspunkt. Du kan sige i dag, at det, er jo bare, det er jo bare sådan, som stjernerne de har nu har deres gang på himlen. Men vi ved jo traditionelt set, at i tidligere tider, og ikke mindst på den her tid i oldtiden, der var det en del af øh, visdommen og kundskaben. Det var en sammenblanding af astrologi og astronomi, altså viden om stjernerne. Og så den her forsøg, det her forsøg på at tolke og tyde, hvad det, man så på himlen, betød også sådan rent øh, fremtidsforståelsesmæssigt. Prøve at se, at man kunne tyde tidens tegn. Så uanset hvad, hvad vi måtte mene om det i dag, så der er der ingen tvivl om, at hvad end der skete på himlen på det tidspunkt, så ville det i datiden have været blevet tillagt en betydning, som du og jeg måske ikke tillægger det i dag, men som alligevel fik en betydning i datiden. Og som Gud naturligvis er herover og også kan bruge ind i den tid, som han taler ind i. Julestjernen, som vi læser den beskrevet, er en stjerne, som Måske er også beskrevet i Bibelen, altså i Gamle Testamente, fra før det vi ser og læser her i Matthæusevangeliet. Profeten Daniel, som vi læser om i Gamle Testamente i Daniels bog, var blevet tvunget i landflygtighed i Babylon, som det hedder så fint. Der var simpelthen sket en etnisk udrensning i Israel 600 år før Kristi fødsel, da Israel blev indtaget af en herrestyrke fra Østen, fra Babylon. Og de har simpelthen lavet etnisk udrensning i et af de lande, de havde indtaget, nemlig Israel, som var blevet til en provins, og for at knække oprøret og en et forsøg på at at løsrive sig igen, havde man simpelthen lavet etnisk udrensning, placeret nogle folk fra, sin egen, egen, fra andre egne i det område, man havde i robot. En ganske klassisk måde at lave øh, krigsførelse på i datidens verden. Daniel var blevet placeret i øh, ved kongens hof, fordi han var ganske klog og ganske vis. Og hvis du kender beretningen om Daniel, så ved du, at han ikke bare blev placeret ved kongens hof blandt de her mager og øh, vise mænd i Østen. Men at han da blev den, en af lederne for de her mager. Han var en af dem, som endda var med til at træne næste generation. 600 år senere møder vi tre vise mænd, tror vi. I hvert fald nogle vise mænd fra Østen, fra Daniels hof og tradition. Det skulle da være mærkeligt, hvis ikke Daniel, blandt alt den visdom, han samlede sig i Kaldæa i ved hoffet, ikke også træk på den visdom, han havde med sig fra sin jødiske baggrund. Moseloven og alle de forudsigelser, der var i skriften. Og derfor er det ikke usandsynligt, at øh, vi i testamente i Fjerde Mosebog, når vi støder på en passage der, at vi ikke også kunne forestille os, at Daniel har vist den frem for de vise mænd, han trænede op. Og i Fjerde Mosebog, der ser vi, en, et kort glimt ind i en fremtidig befrielse, som Moses fortæller jøderne, der skal finde sted, når det er sådan, at det trænger sig på, og nationen er trængt. Står du sådan her? Moses siger, jeg ser ham, dog ikke nu, jeg skimter ham, men ikke nær. En stjerne træder frem fra Jakob, en herskerstav, fra, rejser sig fra Israel, og så står der videre, Edom bliver erobret. Hver flygtning fra Seir til intet Med henvisning til nogle af de her omkringliggende stammer, som truede Israel på livet. Det kan godt være, når vi læser sådan en beretning i Gamle Testamentet, og tænker, Nå ja, det er jo godt med en lille opmundring. Øh, og men den virker lidt, lidt gammeldags og lidt, lidt, voldsom også. Det her med til endetgørelse virker ikke sådan lige præcis. Så noget, vi sædvanligvis vil bruge som en opmundring til nogen. Og måske er der noget, vi kan gå glip af, når vi hurtigt kaster det ud til siden. Herodes reaktion for eksempel er lidt interessant. Se det lyset af den her gammeltestamentlige beretning forudsigelse omkring messias, som vil komme til at tilindetgøre eller øh, eller at sætte Edom øh, øh, til side, bliver specielt skræmmende for sådan en som Herodes, som var Edomit. Det ved ikke om du var klar. over. Øh, han var ikke rigtig jøde, den kong Herodes, vi læser om, der var øh, indsat som vasalkonge for romerne på det tidspunkt, hvor Jesus blev født. Herodes var en slags jøde, han var, han var gift ind i noget, han har han spillet sin kort rigtigt i det store magtspil, der romerne havde overtaget Israel og havde erobret. Og nu hørte jøderne ikke under Babylon længere, nu hørte de under Romeret. Og Herodes var blevet indsat som sådan en slags... Øh, en slags skyggekonge, en som gjorde det, som romerne sagde, der skulle gøres. Men han var edomit. Men han var i en jødisk tradition og vidste, at når Messias kommer, så erobrer han Edom. Med andre ord, Herodes vidste, at den dag Messias måtte komme, hvis han nogensinde skulle komme, så brændte taburetten under ham selv. Hvis det virkelig, virkelig var sandt, hvis det virkelig ville ske, så ville det være et problem for hans position. Så der er ikke noget at sige til, og måske bliver det lidt mere forståeligt, at man læser, at Herodes og hele Jerusalem blev skrækslagen, da de hørte fra de vise mænd, der kom fra hoffet, at forudsigelsen fra Gamle Testamente om en hersker var blevet født, som skulle, skulle smide Edoms herskermagt ud var blevet virkelig gjort nu. Det var nemlig et tydeligt tegn på uro, oprør, mytteri mod kongen, den nuværende konge. Forestil dig nu, hvad det vil betyde, hvis man i et land, som kæmpede for at bevare roen og freden, og gjorde det ved at underlægge sig romermagten, fik at vide, at nu er der kommet en befrier, som skal over vinde den nuværende konge, som har solgt sin sjæl til romerne. Det var et tydeligt tegn på, at nu sker der noget stort. Beretningen af artiklen, som jeg lige henviste til, som fortæller om de her vise mænds vandring fra, helt fra hoffet og så i retning i Jerusalem, hvordan de ser den her stjerne, hvordan de rent faktisk, når man beregner på stjernelæmernes eller himmellæmernes baner tilbage i år 3 før Kristi fødsel, hvordan det rent faktisk viste stjernetegn på himlen, som ville skulle tolkes øh, som værende en magtovertagelse, der var forudsagt af himmellægmernes øh, øh, vandring på himlen. At det rent faktisk kunne ses, eller kan ses, når man regner tilbage, er jo virkelig spektakulært og mærkeligt for os. Vi tillægger ikke normalt stjernernes og planeternes placering på himlen en stor betydning. Men tænk så engang, at Gud kunne bruge det, som måske ikke betyder det store, alligevel til at sende et signal til nogen. Det blev et tegn for dem, som ledte efter det tegn. Og han spillede på deres banehalvdel, Gud, når han ønskede at kommunikere med dem. Gud kom dem i i det sprog, som de havde brug for at blive tiltalt. Når de, talte, når de havde talt med hinanden om, hvad der skulle ske, så kiggede de til himlen, stjerner og planeter. Og når de kiggede derop, så viste Gud dem noget om fremtiden. Han talte deres sprog. Så kan du sige, at det var et dårligt sprog. Det er jo ikke et sprog, vi vil tale i dag. Horoskoper og stjernetegn er jo ikke lige frem der, hvor vi vil synes, at mennesker skal lede hen for at finde Guds vejledning, og det er jeg helt enig i. Men i deres kultur og i deres tid var Gud i stand til at møde dem på den måde, som gav mening for dem. Stjerne, stjernerne, og jeg kan på et andet tidspunkt måske fortælle lidt om, hvordan stjernerne bevægede sig ifølge den her artikel, hvordan kongestjernen på himlen bevægede sig, og bevæger sig i et stjernetegn, hvor det indikerede, at nu skulle der fødes en ny konge ifølge astrologisk forståelse. Igen, jeg tror ikke, Bibelen agiterer for og taler for, Stjernetydning, men Gud formåede at tale et sprog, som gav mening ind i den kultur, han havde brug for at række ud ind i. Gud er Gud for alle kulturer og alle mennesker. At forstå, at Gud kan tale til mennesker på måder, som giver mening for dem, er ret væsentlig i forståelsen af, hvad beretningen om de vise mænd drejer sig om. Det her, den her artikel sandsynliggjorde, hvordan himmel, himmellægmernes, planeternes stilling på himlen, ville have betydet, at en stjernetyder i Østen ville have været opmærksom på, at der skete noget i Jerusalem, eller i hvert fald i Israel. Og det indikerer også meget godt, at de fik i hvert fald vejledning så langt, som at det måtte være i Israel. Og de gik naturligvis ud fra, at den nye kongesøn måtte være født ved kongens hof. Det var vel den naturlige antagelse. Og når de ankommer der, så var de ligesom ikke klar over, hvad sker der så nu? Og derfor går de til hoffet og spørger, hvad så nu? Har du ikke fået en søn, Herodes? Nå, uh, det var så måske lidt pinligt. Uh, vi kan jo se, der er blevet født en kongesøn, det uh, må du undskylde. Men står der noget om nogle steder, hvor han så kunne være blevet født? Og uh, Herodes får dem sendt i retning af Bethlehem, ifølge de jødiske profetier. Jesus selv, når han fortæller, hvad det betyder, at der er, opgået det her stjernen på den himmelblå, når lyset, som vi, viste sig for ikke bare de vise mænd fra Østen, med deres begrænsede forståelse af, hvem Gud var, og deres begrænsede forståelse af, hvor de kunne finde Jesus. Så, så nævner Jesus et profeti fra Esajas bog, hvor der står sådan her, han henviser til Esajas kapitel 8 og 9, og, men vi læser fra Matthæus kapitel 4, vers 16 Jesus, Siger sådan her, det folk, som bor i mørket, har set et strålende lys. Lyset er brudt frem hos dem, som lever i dødens land og bor i dødens skygge. Og fra dag af begyndte Jesus at forkynde sit budskab. I skal ændre jeres indstilling, for nu er Guds rige kommet. Må Gud give os, at vi kan tage imod hans kærlighed til os, som kommunikeres i det sprog, vi har brug for. Det kan være, at du tænker, Gud, jeg forstår ikke det der, det der budskab. Jeg er ikke sikker på, at jeg helt kan forstå alt det der åndelige. Det kan være, at du føler, at der er nogen, der er bedre til at være åndelig end du er. Du er bare der, hvor du er. Men prøv at høre. Guds måde at tale til mennesker på har til alle tider fungeret på den måde, at han møder dig der, hvor du er. Det er ikke dig, der skal gøre en masse for at finde ud af og regne ham ud, men han har regnet dig ud. Når Gud taler, så taler han i det sprog, som giver mening ind i din verden, og lurer mig, om ikke det holder stik også i din verden. Det skulle undre mig meget, om Gud ikke på en eller anden måde har talt til dig på et eller andet tidspunkt i dit liv, gennem et eller andet, som foregik i dit liv. Et eller andet, som for en anden måske ikke gav mening, en anden, som gik over og ville have oplevet Gud på en anden måde, men lige præcis i din verden har Gud kommunikeret sig ind i din situation. Og lad os prøve at tage moralen og nogle af de pointer, vi kan lære fra de vise mænd fra Østen. Jeg foreslår i hvert fald, at der er tre ting, vi kan lære fra dem. At de her mager og de her troldmænd, vismænd fra hoffet i Mellemøsten, som alligevel længtes efter Gud og stræbte efter ham, de kunne overordnet se gennem visdom og længslen efter Gud, finde sådan den generelle retning af, hvor de kunne finde Gud henne. Men når de så var ankommet sådan i det generelle område, Israel, der hvor, de, hvor, hvor hvor, deres visdom pegede dem hen, så havde de brug for at søge ind i skriften, ind i evangelierne, ind i fortællingen om, hvordan Gud findes, hvordan finder man Messias. De havde simpelthen brug for, at nogen udlagde skriften for dem, når de er gået så langt, som de selv kunne. Så med andre ord, første pointe er, du kan komme ret langt med visdom. Du kan søge i den generelle retning af Gud, men der kommer et punkt, hvor du også må søge ind i Guds ord. Hvad siger Guds ord om, hvem han er, og hvem, hvordan han åbenbarer sig og viser sig for dig i dit liv? Det er den første pointe. Den anden pointe fra de vise mænd, det er, at Guds ord er afgørende for at finde hen til Jesus og forstå Guds plan for dit liv. De vise mænd kunne, de kunne søge hen til, til Israel, de kunne blive vejledt in, i, en eller anden, i en retning uh, af der, hvor kongen skulle høre til, den nation, han skulle findes i. Men de havde virkelig brug for at opleve, at Jesus blev åbenbaret for dem i gennemskriften. Og en tredje ting, det er, det vi lærer ikke fra de vise mænd, men fra dem, som vejledte de vise mænd. For samtidig med, at de vise mænd blev vejledt i at finde Jesus, så var der nogen, som vejledte dem, som ikke engang værdsatte det faktum, at deres Messias også var blevet født. Forestil dig, dem som endda kunne vejlede andre om at finde Jesus, kendte ham ikke selv. Det er et af de store, en af de store pointer i beretningen om de vise mænd fra Østen, der længtes efter at finde Gud, og finde ham, der var blevet lovet, ham de havde søgt efter, ham de havde læst om. Og dem de spurgte om vej, vidste hvad de skulle sige, men havde ikke selv en, et lyst til at opleve, at finde den selv samme Messias, som de kunne vejlede andre til. Og moralen, af det er vel at når vi tager vores tro for øh, givet, selvfølgelig, eller når vi siger, at det er noget, jeg har ligesom arvet, eller det er selvfølgelig, det, jeg er nedgroet, jeg, jeg er indgroet, jeg, jeg er en naturlig kristen, jeg er født kristen. Når det at kende den levende Gud er blevet til sådan en kulturel ting, noget som, nå jo, men det har jeg styr på, det har jeg fået på plads i mit liv et eller andet sted. Mine forældre gjorde det for mig eller det kan jeg gøre en anden gang, jeg ved, hvor jeg skal gå hen, hvis det er, jeg får brug for det. Når først vi gør det til en selvfølgelighed, som ingen betydning får for vores daglige liv, så overser vi i virkeligheden den Gud, som er os for os. Og mennesker, som vi anser for at være usandsynlige og, øh, i, i jagten på at finde Gud, nogen vi anser for at være anderledes fra en anden kultur, kommer til at overhale os indenom, i vores selvtilfredshed og ligegyldighed omkring det, Gud har givet os, så bliver mange mennesker omkring os øh, meget, kommer meget tættere på den tro, som vi påstår at have. Og i virkeligheden er der måske mennesker fra en anden kultur, og med en, lave, en mindre forståelse, synes vi, om hvordan Gud skal findes, som kan fortælle os så meget mere om Gud, end vi havde troet. Konklusionen lader til at være i beretningen om de vise mænd fra Hoffet i Østen, der, der er brug for både at få øje på Gud, der hvor han åbenbarer sig og leder os til at gå hen, men også at give slip på vores selvtilfredsheder, og ikke bare at sige, at det kommer jo nok, men også at længes efter og søge ham, og lede efter den Jesus, ikke bare Gud, men den Jesus, hvor igennem Gud har åbenbaret sig. Mange mennesker vil kunne sige, at jeg tror på Gud. Men spørger, når man så spørger lidt til, hvad så med Jesus, så bliver det anderledes mærkeligt. Og lige præcis det er de vise mænds beretning. Gud kendte det. De vidste også, hvor de skulle søge hen for at finde den, som Gud havde sendt. Cirka. Men når konkret at stå over for Jesus, det var lidt mere tricky for dem. Det krævede lidt ekstra hjælp. Og måske er du det samme sted, som de vise mænd var. En general længs at kende Gud. og... Jeg vil gerne leve mit liv sammen med Gud. Men Jesus er anderledes, hvad skal jeg sige, udtones på en eller anden måde, forsvinder lidt i, det, i sådan en eller anden tåge. Og virkelig er, at det faktisk er lige modsat. Det er jo tænkt lige modsat. Jesus er jo netop Guds konkrete udtrykte billede. Når Gud ønskede at blive meget synlig og meget konkret for mennesker, og invaderer vores liv med sin kærlighed, var det gennem den meget konkrete Jesus Kristus. Så lad mig bare lige slutte af med en udfordring til dig og mig i dag. Hvis du sidder med den her oplevelse af, at Gud er langt væk fra dig, at du ikke forstår, hvad det er, han vil dig, hvis det føles som om, at du ikke helt ved, hvad du er bestemt for med dit liv, og hvis det føles som om, at jamen, Gud, ja, men jeg ved ikke, hvordan jeg finder Jesus. Jeg ved ikke, hvordan, hvad skal jeg egentlig med Jesus, eller hvad vil Jesus med mig? Hvordan fungerer det her? Så vil jeg gerne invitere dig til at overgive dit liv i Guds hænder. At invitere Jesus ind i dit liv. Det kan godt være, det bliver mærkeligt for dig på den måde, at tage imod Jesus som et konkret udtryk for Gud, men det er lige præcis det, julen er en beretning om. At Gud ikke bare var Gud, men at han blev menneske og tog bolig iblandt os. At Guds kærlighed fik krop. At Guds væsen blev synligt for os. At Gud ikke er en, vi kan alle sammen have hver vores mening om. Nej, der er kun en mening om, hvem Gud er. What? Tænker du. Der er der mange holdninger til, hvem Gud er. I der står i, i Nytestamentet igen og igen, og Jesus sagde det om sig selv, at han er Guds udtrykte billede. Med andre ord, det behøver ikke være et udtryk for, vi behøver ikke være at dis diskutere ret meget, hvordan Guds væsen er. Se hen på Jesus. Og når du inviterer ham ind i dit liv, så inviterer du Gud ind i dit liv. Jeg tror på kraften i den simple bekendelse. Igen og igen i Nytestamentet, så er der en udfordring til os, om at tage imod Jesus. er Bare at række vores hånd ud til ham. Ikke fordi vi skal frelse os selv, men fordi han har ragt ud til os. Men han inviterer dig og mig til at tage del i den gave, han har givet til os. Julen drejer sig netop om gaver. Ikke dem, du kan lægge under træet, men den gave, som Gud gav til menneskeheden. Og jeg gerne inviterer dig til en simpel bekendelse. Hvis du tænker, at det her med Gud, der måske måtte være langt væk, eller føles langt væk, eller du synes, du har mistet det. Øh, så vil jeg gerne invitere dig til at invitere Jesus ind i dit liv. Måske på ny. Det er deri, at Gud kommer der ned. Den simple bekendelse er måske, at du sammen med mig lægger din hånd på dit hjerte. Som sådan et udtryk for, at her er jeg Gud. Mit inderste overgiver til dig. Og så lad os bede den her bøn sammen. Himmelske Far, din kærlighed, den når mig i dag. Jeg ved, at du kalder mig til at leve tæt på dig. Jeg bekender, at det ikke lykkes mig i egen kraft, og at jeg har brug for at følge den vej, som du har vist mig gennem Jesus Kristus. Jeg ønsker at følge ham. Giv mig mod til i dag og start på ny sammen med dig, Jesus. Det bærer jeg i Jesu navn. Amen. Hvis du bad den her bøn, måske for første gang, eller måske har du på ny overgivet dit liv til Jesus, så sagt, jeg vil gerne invitere dig ind, Jesus. Jeg vil gerne, at Gud bliver konkret for mig, bliver kød og blod, også i mit liv. At vejledningen ikke bare er sådan en generel retning i retning af, hvor Gud måtte lede mig hen, men at det bliver meget konkret en vejledning ind i dit liv til at leve i efterfølgelse af Jesus Kristus. Så vil jeg gerne lyse velsignelsen over dig. Så bare måske løft din hånd der, hvor du sidder, der hvor du står, og så modtage Herrens velsignelse. Må Herren velsigne dig og bevare dig. Må Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Må Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Må Herren give dig kraft til at leve med håb og fremtidstro. Må Herren give dig styrke, løfte dine byrder og bevare dig for ondt. Og må Herren lade sin nåde strømme til dig hver dag. Amen. Tak skal du have.